øjeblikket går retningen helt klart i retning af en centralisering af EU, hvor flere og flere beslutninger træffes på EU-plan. Der er mange eksempler, hvor EU har en afgørende rolle. Altså, vi kan for eksempel ikke få lov til at udfase benzin- og dieselbiler, som vi vil. Hvis en bil er godkendt i et andet EU-land, så skal den også kunne sælges i Danmark. Det vil sige, at vi kan ikke reelt gå foran i klimakampen. Men det er jo også på den økonomiske politik. Altså hele finanspakken og det, der er afledt af det i Danmark, der hedder budgetloven, betyder jo, at kommunerne ikke kan bruge deres egne penge af frygt for at komme til at overskride en lille smule. Det er jo ikke engang sådan, at det så udlignes over nogle år. Hvis kommunerne simpelthen overskrider, så får de en ordentlig en på sinkadusen, og derfor holder de så langt fra grænsen. Dermed så får man et underforbrug i forhold til, hvilke penge man sådan set har til rådighed. Og hvad betyder et underforbrug? Ja, det betyder, at man ikke ansætter de bygningshåndværkere til at renovere den kommunale boligmasse. Man ikke ansætter de folk, man skal i på plejehjemmene til at tage sig af de ældre. Man ikke ansætter det tilstrækkelige antal pædagoger og pædagogmedhjælpere i børnehaverne. Alt sammen er resultatet jo, at der er en øget arbejdsløshed på grund af den her lovgivning. Og det er jo helt vanvittigt, for det er penge, kommunerne har, og som de egentlig bare burde bruge. Det er så blevet suspenderet her i forbindelse med coronaen, men det burde jo overhovedet ikke gælde. Især i de her coronatider, hvor der er uddelt hjælpepakker, kan jeg ikke forstå, at lande firmaer, som fungerer i skattely og ikke gider bidrage til fællesskabet, de så skal have hjælp fra fællesskabet, når der er noget, der går galt. Og der kan vi jo se, at vores muligheder for at gøre noget inden for rammerne af EU er jo meget begrænset af EU's lovgivning. For eksempel kan vi kun ramme skattely, der ligger uden for EU, selvom virkeligheden er jo, at de allerstørste skattely i verden, de eksisterer inden for EU. Det er klart, at et flertal på Christiansborg er enige om, at Danmark skal for det første være i EU, men også skal være så tæt på kernen i EU. Og så er der lidt forskellige holdninger til, hvor meget man skal gøre modstand. Altså, hvor meget man skal prøve at undgå den udvikling, og hvor meget man skal være en del af den udvikling. Jeg synes, det er meget klart, at Socialdemokratiet af forskellige grunde, eller Socialdemokratiets aktuelle ledelse, af forskellige grunde ikke er så interesseret i, at den udvikling går alt for stærkt. Men der er jo ikke tale om, at man vil sige fra for alvor for en udvikling, der er i gang i EU. Men det, der i hvert fald er klart, det er, at EU jo har fået stadig større indflydelse. Og især for de lande, der er i euroen, er der jo ikke rigtig nogen vej tilbage, medmindre de vil bryde med hele eurosystemet. Derfor ser vi jo også, at handlemulighederne for de lande, der er i EU og med i euroen, er meget begrænset i forhold til økonomiske kriser. Det demokratiske underskud i EU opstår jo ved, at en lang række beslutninger i EU bliver truffet, uden at de reelt har været diskuteret i Danmark. Altså, hvis vi havde en afgørelse i Danmark om, hvorvidt at vi for eksempel kunne komme gift i tatovørblik, eller hvorvidt vi skulle acceptere mishandling af dyr gennem lange dyretransporter, så er jeg ikke i tvivl om, hvad resultatet ville blive. Der vil være en voldsom folkelig mobilisering, men den folkelige voldsomme mobilisering, den kan ikke bruges til noget som helst, fordi det er noget, der afgøres nede i EU. Og det er ovenikøbet ofte noget, der ikke afgøres efter politiske kriterier, men afgøres for, at det skal være godt for det indre marked. Jeg går meget ind for, at vi laver fælles europæiske løsninger, også at dem, vi indgår, er forpligtende, og man er bundet til dem, når man har indgået dem. Men så skal man jo ikke ligesom beskæftige sig med alt. Så skal man jo afgrænse, hvad er det, vi overgiver suverænitet til, at vi kan træffe i fællesskab. Og der ville det være godt, hvis EU begrænsede sig. Desværre så har vi jo set her i diskussionen om EU's budget for nylig, at selv når Storbritannien går ud, så fører det ikke til, at man overvejer, om man kan bruge lidt færre penge, for eksempel svarende til det, Storbritannien indbetalte. Man fastholder bare budgettet på nogenlunde samme niveau, som det hele tiden har været, selvom en af de allerstørste lande i EU og en af de allerstørste bidragydere til EU har forladt fællesskabet. Altså, jeg kunne godt håbe på, at der ud af den diskussion om hvordan man organiserer fremtidens Europa kom, at man i højere grad lå medlemsstaterne træffe afgørelser, især om ting, der i virkeligheden primært har indflydelse for dem. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor at vi absolut skal køre i biler, der forurener meget, i stedet for at kunne beslutte, at vi hellere kun vil have biler i Danmark, der forurener lidt. Altså, det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke kan sige, at vi ikke vil have lange dyretransporter, der er mishandling af dyr,
hvorfor er det noget, der skal afgøres på EU-plan. Så der er masser af ting, jeg synes, man skulle sige, det skal man bestemme. Til gengæld i de enkelte lande, til gengæld synes jeg da, at man skal have et fælles værdigrundlag. Og det giver man jo mere og mere køb på. Prøv at se, hvilken situation vi har i dag med Polen og Ungarn. Altså Polen, der har zoner, hvor folk, der er homoseksuelle, eller biseksuelle, eller transseksuelle osv., ikke har adgang, de ikke er velkomne. Det er jo en fuldstændig absurd situation, at vi har et medlemsland i EU, der optræder på den måde, samtidig med, at det får milliarder af euro i støtte fra EU.